Hvad vil du med dit liv? Ingen idé overhovedet? Der er masser af muligheder. Ja, okay. Det er svært at tage det første skridt fra skole eller gymnasium til arbejdslivet. Men du behøver bare at vide, hvor du skal kigge hen, hvad du skal holde øje med, for at komme godt i gang. Måske er du ligesom Peter. Hvad er hans historie? Ja, han var 16 år, da han begyndte at lede efter job i sit eget land. Men det, han virkelig havde brug for, var information, vejledning, uddannelsesmuligheder og adgang til arbejdsgivere. Det ville være godt for ham at kontakte private rekrutteringsbyråer og offentlige arbejdsformidlinger. De offentlige arbejdsformidlinger er gode, hvis du ønsker hjælp online, per telefon eller via et walk-in-kontor. For der er mere end 5.000 kontorer i 31 lande på tværs af Europa i deres netværk. Derudover har de et team af EURES-rådgivere, der kan hjælpe, hvis du gerne vil arbejde i et andet EU-land. Derudover har de et team af EURES-rådgivere, der kan hjælpe, hvis du gerne vil arbejde i et andet EU-land. Måske er du mere ligesom Gabrielle, der besluttede, at hun ville arbejde i udlandet allerede, da hun var 18 år gammel. Ordningen dit første EURES-job var perfekt for hende, da det udviklede sig at hjælpe unge mennesker med at finde et job et andet sted i Europa. Formålet er at matche den jobsøgendes profil med ledige stillinger i virksomheder i andre lande, hjælpe med at lave ansøgninger, give tips til ansættelsessamtaler osv. Der kan endda ydes kontante tilskud til transport, til en jobsamtale eller når du flytter til udlandet for at arbejde. Eller måske er tanken om at knokle hele dit liv for en anden bare ikke noget for dig. Så er du ligesom Sara. Allerede da hun fyldte 17, opfattede hun sig selv som iværksætter og havde nogle fantastiske idéer til sin egen virksomhed. Men først ville hun gerne have nogle færdigheder og noget erfaring fra den virkelige verden ved at arbejde i en SMV, en lille og mellemstor virksomhed, som springbræt for at stifte sin egen virksomhed. Sara fandt nogle virkelig brugbare ordninger i sit eget land, der også findes på europæisk plan. Med disse ordninger kan man få alle former for støtte, herunder adgang til potentielle arbejdsgivere og finansiering, som f.eks. mikrofinansiering. Nå, men tilbage til dig. Er du spændt på de mange muligheder, der åbner sig for dig? Godt, for jobmarkedet i Europa vil virkelig gerne bruge dine kompetencer, dine idéer og din energi, uanset din baggrund, din erfaring eller dine kvalifikationer. Så hvad venter du på? Tøv ikke og tag det første skridt ind i fremtiden. Dit første job er tættere på, end du tror.